باشە؟ أزهر. باشە ڕۆژ دەستیشت دەبێ ئاوا بێ تێگەیشتی؟ أكيد خود لدم أوا كدر أوا. ئەفرین کە ئەوەت کەسی تەماشای ئەولاقەم کە چی کە لێ دەدەم ئەها دەسۆڕێمە هو. یا چی ماشا؟ نا ئەوە نیە ئەوە کاڕاتەی ناکەی تۆ ڕۆژ کا پێم بڵزانم چی بکەم Está a pega era grande, دەی دوای چی بکەم a pega. ئەها Aza أكيد بكسكة أوا دسورني. دەستم چی لێ بکەم ئێستا هو pega. ئاوا أزا هو. أفرين. أفرين. Está dönüştürken çünkü نا ئەوە نییە فی هایبەن هەیە nej ona det är för det jag pratar med henne. Det här spark. اوكي ئەوەمان هەیە کچیمە تەماشا ئەومان هەیە دێن هێڵا هوک دێنێ چی دێن هێڵا هوک Nej, det är inte jag menar. Jag menar, nu ska jag lära dig vad den man sparkar där på. دێ من دیک سماک بیسماک ئەو بنو Men må jag pröva? Helga tänker vad det där ni tänker, men vad får min lur? Alla lur. دەی Okej. Hur? Ingen? Hur? Ingen? ئەها Alltså? دەی دەستت بێنەوە سەرێ دەست بێنەوە سەرێ زوو ئافرین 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 لاخر ئەو لاخر تۆزێک بێنە پێشتر ئێ Baba, kan testa det innan och jaga benen baby. Alltså, ئەو لاخر بێنێ vänta. Hur? ئاوە نەکسیم ئاوە وەرە خوارە لاخر بێنە خوارە ئاوەت چی خۆت نەرم واگرە ئافرین ئافرین نابێ بەربیەوە دەی ئافرین ئافرین دەستەکەی دیکەشت سیکسی من کە مستە هاویشت باباسی Men baba, du sa ju avucia. ئاجزان بۆ چیە Ruspa. وەرە مستیلەدا Men avuci, men det är filmi. ئێ وەرە وەرە مست Mest. یەک یەکیش لێرەدا یەکیش لێرەدا Alltså, precis. Aua. ڕاوەستە لێرەدا شەکەمەدەن هەیە دەی ئیکدەن هەیە ڕۆژ ئیکدەن هەیە دەن هەیە Det kan alltså. Nej, Ross, se, ikke den her. Prøv lige at gøre det igen. Se, så kan jeg slå dig her. Ved du hvorfor? Fordi du kan ikke se min hånd. Men når du gør den her, du kan stadigvæk se. Se? Ja. Okej, det. Du skal vente til jeg kommer først, derefter du skal ned. Okej. Så går du ned. Jag kan bestämma. Ikke den her. Det här. Ja. What? Ikke den her. Du skal slag ordentligt. Ja, fordi du kan få hurtigt. Ikke den her. Din hånd, det går i stykker. Er det besked? Det. Jag kan bara läsa papper. Okay, så sparker du. Nej, håller. Det var fint. Prøv at gøre det igen. Men Se. pappa, det är inte det jag menar. Du ska göra det bägge håll. Jag ska prova det
Ah. En her. 2 her, en her. Sådan her. Det har jeg lært ikke. Det kan man ikke sådan. Jeg ser. Det er sådan. Du sparker. Og så sparker du den anden. Aften. Det, Papa, jeg kan ikke holde balance. det var fint. Men ikke sådan. Det er stadigvæk sådan. Hvad? Jeg tror, jeg har brug for vand. Det får du også jævnligt. Kom så. Papa, hvorfor der kommer vand ud af mine øjne? What? Hvad var det? Hvorfor slags ind? Smak hårdt. Hurtigt. Hurtigt. Ros, lige så snart du tager din ben op, så skal du slæbe. Åh! Åh! Bare kun en gang. Du skal også sørge for at komme hurtigt tilbage også. Til din plads, ikke? Du skal sørge for, at når du sparker, du skal sørge for at komme hurtigt tilbage på det plads. Ros, se min ben. Den ligger her, ikke også? Jeg sparker, jeg kommer her igen. Hurtigt tilbage. Skal du sparke med den her ben, så drejer du. Spark, kommer du her igen. Sådan her. Ja. Sådan. Og så skifter du ben. Sådan. Så kommer du med den her ben. Men jeg prøver Du igen. skal ikke dreje sådan. Jeg prøver igen. Fint. Jeg kan det Så hurtigt. skifter vi. Ja. Godt. Igen. Godt. Ikke den her. Ja. Det er ikke slag. Okay. Du skal gøre det ordentligt. Ja. Men papa, skal vi gøre den der ting til? Papa, Nu skal du komme og slå mit hoved. men papa, kan vi gøre noget den boks, du har øvet på sofaen? Se, teste det ind og så. Spark i mit hoved. Igen. Igen. Og så med den anden hånd også. Din hoved har været lille. Papa, Prøv lige at gøre det igen. what? Det er den her, jeg skal have. Ja. Ja, ja. Kom.